Fy for satan. Det er en god vagthund, man har. Au, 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 ikke bide. Og stinker jeg helvedes til. Det er ikke nogen ringklokke herude. Hej. Hej. Det var dig, der Søren. Mm-hmm. Søren Ryge, goddag. Det er da Kenneth. Det er da Kenneth. Mm. Hvem er du? Jeg hedder ikke Kenneth, jeg hedder Kenneth. Kenneth. Kenneth, ja. Det er meget vigtigt. Yeah. Jamen, jeg har fået at vide, at vi skal snakke lidt om, hvordan det er at bo på landet og så videre. Yeah. Og så hører jeg også, at du har en ret god have. Mm-hmm. Så det vil jeg godt lige vide lidt om. Hvorfor sidder din kasket sådan? Hvorfor sidder sådan her? Yeah. Det er fordi, lad os så skyggen for solen. Mm. Så skal vi så ikke gå ned i mit lysthus? Jo, et lysthus. Jeg har sådan et fint lysthus. Du har også egen sø? Ja da. Det er da meget. Med egen fisk? Du har ingen unge speedbåd? Så det er lidt huleagtigt, ikke? Og ej, hvor hyggeligt. Ja, ikke også? Og så har man bo der, hvis man sidder her om aftenen. Vil jeg tage lidt cola med? Det er, som jeg siger, at jeg drikker cola. Det er det? Jeg drikker hver dag et par liter. Kan du se? Skål. Skål. Tak fordi jeg måtte komme. Mm. Kæft for at stille. Synes du det? Ja, synes jeg. Og jeg tager spørgsmål med. Ja. Mm. Altså, det er jo her, du laver dine tv-programmer, ikke? Mhm. Men hvor bor du hen i virkeligheden? Op i huset. Op i huset? Ja, det er mit hus. Nå, okay. Jeg troede bare, det var sådan noget kulisse. Nej. Her har jeg boet i snart 20 år. Det er dit, det hele? Ja, fem af det, ja. Nej, du ved, ligesom i Hollywood, der er nogle kulisser oppe, og så kører sådan en masse træplanter eller et eller andet. Nej, det er mit. Mm-hmm. Hvad er din yndlingsvideofilm? Mm-hmm. Min yndling, jeg kan godt lide se gode film. Godfader 1, 2, 3, 4. Hvad for noget? Godfader 1, 2, 3, 4. Dem kan man godt se en gang om året, ikke? Skål! Mm. Altså, hvis nu skal se video, hvor lager så videofilm henne? Op i Døgnet i Rønne. Statoil i Rønne, det er, det er, man kan jo lege videofilm alle steder, også her på landet. Altså, hvad med sådan noget som pizza og sådan noget? Hip-hop i Rønne. Hip-hop? Hip-hop pizza i Rønne, ja. Det hedder sgu hip-hop pizza. Hip-hop pizza? Ja. Og jeg har en dreng på 15 år, som selvfølgelig elsker pizza, og en gang imellem så... Så får han en hip-hop pizza for Rønne? Så får vi en hip-hop pizza for Rønne, ja. Hvad er der for en hip-hop pizza? Det er alt det samme, som jeg på alle andre pizzaer, du ved. Nu er vi jo på det, der bliver kaldt fastlandet. Ja. Der kører forbi sådan en masse små byer, ikke? Ja. Der var blandt andet en, der hed Ballebro. Ja. Og en, der hedder Høm. Ja. Den ligger i, hvad hedder det, nederste af Jylland? Ja. Det ved jeg ikke. Ja. Og over på Sjælland var noget, der hed Bøsserup. Mm. Og Snæbum. Mm. Og så ved Horsens ligger noget, der hedder Boller. Og der er også noget, der hedder Tarm, ikke? Over i Vestjylland. Jo, og Lem. Og Lem. Mm. Mm. Hvorfor skal det hedde sådan noget underligt noget ude på lige herovre, der ligger en landsby, der hedder Røvet. R-Ø-V-E-D. Der skal jeg over bagefter. Og ved hvad? Hver gang jeg kører gennem Røvet, så tænker jeg, der vil jeg med mig ikke bo. Det er Kenneth. Ja, hej. Jeg er i Jylland. Jeg er over at besøge en, der hedder Søren. Søren Ryge. Ja. Det er rent nok. Du kan selv høre her. Kan du ikke lige sige hej? Du skal bare lige råbe hej. Ja. Hej, hej. Altså, før jeg tog herhen, så jeg lige nogle af dine programmer, for ligesom, måtte du lige se, hvad det var. Mm. Du ligger og roder med. Ja. Og du bruger ret mange slangord, som jeg aldrig har hørt før. Blandt andet sådan noget som grangivligt. Og grangivligt, det er et gammelt, godt dansk ord, som du bare ikke har hørt før. Jeg har aldrig hørt det før. Jo, jeg har hørt dig sige det. Det betyder jo det samme som helt sikkert, eller... Helt sikkert? Ja. Jamen, helt sikkert kender jeg godt. Ja. Det er sådan, hvis der er en eller anden, der siger noget, som man ved ikke er rigtigt, så siger jeg helt sikkert. Ja. Det er sådan nogle rørtræer. Ja, kan man godt kalde det. Hvad er det for nogle træer, tror du? Ja, det ligner birketræer. Ja, godt. Der har aldrig været nogen, der har været på rov i din have. Nej. Se mine æbler, er de ikke flotte? Jo. Laver du så æblevin? Nej, du på dit. Vin og cola. Stiller lige min taske her. Ja. Valmuer, det er jo sådan noget, man laver, hvad er det? Ja, det ved jeg, hvad du vil spørge om. Heroin eller hvad? Opium, men ikke, opium. Ikke den slags her. Ikke den slags? Nej, overhovedet ikke. Bare roligt. Hvorfor har du dem så? Fordi de... Kan du ikke se, de er pæne? Nu er de snart færdige med at blomstre, men det er en fantastisk flot blomst, mand. Det her herude i haven, ikke? Enten har jeg det, fordi jeg synes, det er pænt eller smukt eller et eller andet, ikke? Eller også, fordi det kan spises. Det er de to afgørende grunde til at have noget i sin have. Ja, eller ryges. Ja, det er godt for dig. Der hænger nogle svedige løg. Mm. Det er mine marker. Der er dine marker. Ja, nogle af dem. Hvad er det så her? Digitalis? Det hedder dem der. Og så er der... Så IT-blomster.
Hvad er det? Ah, for fanden da. Åh, hvad? Det må jeg nok sige, Søren. Se. Ja. Der skulle det jeg nok sige, hva'? Ved du hvad? Det vil jeg gerne her med det samme have dementeret på det kraftigste. Er du da tossemand? Jeg blev fyret fra Danmarks Radio. Hvis det her kommer i fjernsyn, dem må du godt tage med hjem igen. Jamen, jeg fatter det ikke. Altså, jeg vil godt... Okay, jeg kan lige så godt sige, det er mig, der har plantet ja. Det. Men altså, jeg smed tre frø ned i. Ja. Jeg har plantet tre frø. Ja. Og altså, er der epo i haven eller sådan noget? Nej. Det er jo helt vildt, det her. Hvordan kan de blive så høje på så kort tid? Ja, det fatter jeg ikke. Det har været her, en halv time eller sådan noget. Ja, det må jeg sige. Du er dygtig. Vil du gerne have med hjem? Det vil jeg meget gerne. Ja. Der er jo i hvert fald for en 700-800 kroner. Kan du hive dem op? Sådan du. Hvordan kan de gro så hurtigt? Jamen, sådan er det. Jeg har fantastisk god jord, ikke? Men altså, jeg bliver lige så jeg ryster ved det her, ikke? Altså, som sagt, det er dine. Det er dit ansvar. Værsgo. Ja, men det er meget gerne. Så har jeg taget en lille gave med til dig, som jeg kan give. Det? Det er en lysestag. Nej, det er en tofarvet chillum. Jeg ved ikke, om du kan gå med den i mundvin eller noget. Det må du også gerne beholde. Det må jeg også. Og hvad er det, et papirblad? Nej, det er riste til. Det har jeg ikke forstået på. Værsgo. Det hedder så at ryge. Ja, det gør jeg. Og det ved hvad, jeg har jo min egen gode pibe her. Okay. Og må jeg lukke til den? Ja. Og det vil jeg være. Og jeg ryger rød Watson. Rød Watson? Og det har jeg gjort i 25 år. Ja. Og jeg har 10 forskellige piber. Men du, mener du, at jeg må få de her? Ja, det må du. Det er godt. Altså, ja. Det må jeg nok sige. Ja. Men kan jeg ikke komme over sådan en gang med lige at plante tre frø? Nej, jeg synes, du skal finde en have. Og så slå græsset? Finde en have lidt tættere på. Vil det ikke være smartere? Jo, men det går ikke så hurtigt. Nej, jeg vil ikke have ham i min have. Som sagt, jeg blev fyret fra Danmarks Radio, hvis det kom frem, når du der tog sig med. Altså, det er helt, vi har aldrig brugt den. Det er ondeligt noget. Kom her. Sådan mindre. Det er måske et pusterør, jeg kunne bruge. Jamen, så det vil du ikke have? Nej, tak. Du vil ikke have nogen gaver, men altså, jeg er virkelig glad for, at jeg måtte få de her. Ja, det må du. Jeg tror lige, de kan være på knærerne.